Fuglager Highland Cattle er første klasses naturkød med fokus på dyrevelfærd. Vi hedder Guldager Highland Cattle. Vi har hovedsæde i Guldager omkring Esbjerg, lidt uden for Esbjerg. Men vi har masser af naturarealer, som vi afgræsser. Fra Løgum Kloster i syd til Nymindegab i nord, hele vejen op langs den jyske vestkyst. Guldager Highland Cattle laver naturpleje til gavn for biodiversiteten i den danske natur. Dyrevelfærd for os, det er meget vigtigt. Vi elsker vores dyr. Vi ønsker, at de skal have det skide godt. Vi ønsker, at de skal leve det frie liv på arealer som disse. Og det vil sige, at de er ikke pumpet op med kraftfoder eller noget som helst. Vi giver dem kun græs. Og vi ønsker at minimere brugen af plastik. Vi ønsker heller ikke at bruge hverken sprøjtemidler eller kunstgødning. Guldager Highland Cattle er kort og godt skotsk højlandskvæg, produceret helt naturligt. Au.